Vi er her på grund af en ting, som samler os, og som gør, at vi er med i det allerstærkeste fællesskab på den her jord. Og det er meget, meget stærkere end det flertal, der er derinde i vores borgerrepræsentation. Og det, der samler os, det er kærlighed. Det er kærlighed til det levende. Det er kærlighed til det artsmangfoldige fællesskab, som vi alle sammen er en del af, hvor alle arter har en rolle i, at vi alle sammen trives. Men det kræver, at vi giver plads til hinanden. Kære venner, vi har taget den plads. Os aber, os skaldede aber, eller hvad vi tror, vi er. Men menneskedyret er et dyr, ligesom en myre er en myre og har sin tue. Sådan har København sin by. Men hvis tuen breder sig på hele strandingen, så har den ingen levegrundlag, for så har den kun sig selv og de få arter, der lever i tuen. Det er det, vi gør nu. Og det er der et biologisk princip for. Og det er, at sådan en civilisation går til grunde, hvis vi ikke finder ud af at begrænse os, så der er plads til alle de andre i vores fællesskab. Det tror jeg bare ikke, de kan forstå derinde. Måske er det, fordi de har et udløb på 4 år i deres hukommelse. Men naturens stemmer er stemmer, der har lyttet siden den store vandsalamander for første gang havde vinterhi i Danmark og på strandengen, og nu har det på Lærkesletten, som de vil slette. Den nye tilkommer, som jeg også er ambassadør for, det er den smukke vipsæderkop. Den er kommet til Danmark, fordi at klimaforandringerne har gjort, at vi nu har et så varmt klima, så den ikke længere kun bor nede i det subtropiske Sydfrankrig, men er kommet helt herop og bor i det høje græs på strandengen, hvor den har smukke kokonger, hvor børnene, dens unger, overvinter ind i kokongen til næste forår. Det betyder, at den ikke kan overleve i en eneste park, for alt, hvad der bliver fældet, det vil dræbe dens generation. Så det er et spørgsmål om nul eller alle for den. Den kan ikke leve i det, vi kalder bynatur. Den kræver bynær, vild natur. Det er der på Stejlepladsen. Det er der på Lærkesletten. Det er der i byens vilde åndehuller. Og det er de allersidste af dem, som vi er i gang med at udrydde for at betale sølle 1,3 til 1,9 millioner for at give et årsregnskab, som ikke går i rødt for by og havn et enkelt år. Det er bare det, det handler om. Derinde, der har de hensatte midler til 13 milliarder kroner, som ikke må bruges til velfærd, som ikke må bruges til nye byggeprojekter. Det er bare et spørgsmål, om man prioriterer de midler over til by og havn, som det, de har krav på. Kære venner, så er vi glade, så har vi reddet byens åndehuller, og så kan vi også stole på vores politikere igen. Vil det ikke være sundt for os alle sammen? Jeg vil gerne høre jer proklamere det, som ikke skal ske. Sig efter mig. Stop Vejlands kvarter! Stop Vejlands kvarter! Bevar byens åndehuller! Bevar byens åndehuller! Stop byggeri på Stejlepladsen! Stop byggeri på Stejlepladsen! Lad det aldrig blive realiseret at bygge de sidste steder væk i København. Lad det aldrig blive realiseret at bygge væk de sidste steder. Jeg elsker også jer. Den var lang. Men husk, vi er alle sammen en del af det helt store fællesskab. Og vi skal begynde at udvikle et demokrati, hvor naturen har stemmer. Og Nikolaj Kirk, jeg er frisk. Hvis vi laver det parti, jeg synes, vi skal kalde det naturens stemmer. For det er det, vi gør, og vi er mangfoldige, og vi er her alle sammen. Hvis I vil være med, så er jeg frisk.
fordi naturens stemmer skal lyttes til. Vi har brug for det i vores demokrati. Det er ikke små, latterlige penge, der skal afgøre, om København skal være et sted, hvor der er plads, og hvor der er åndehuller, også når der er smitte, hvor folk kan komme ud. Det er fuldstændig også økonomisk vanvid, som de er i gang i derinde. Og der kommer et valg. Det er helt utroligt, at de er så skråsikre. De må forstå at bøje sig for det store flertal og for folkets kærlighed, som er folkets styrke. Det ved dronning Margrethe også. Ja! Tak! Tak, Paj. Og ja, dronning Margrethe ved det.